En dejlig fødselsdag. Dejlig fødselsdag! Okay. Okay, og hvad vil I gerne synge til bedstemor? Happy birthday! Okay, hvad synger I? Først på... I dag er det bedstemors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Og med dejlig chokolade, med kager til. Okay, nu på engelsk. På engelsk. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear bedstemor. Happy birthday to you. Og hvad har I to lavet til bedstemor? Kage! Wow. Ja, Sebastian, har du også lavet en kage til bedstemor? Hvor er din kage, honey? Nej, det er den her, sweetie. Vis bedstemor din fødselsdagskage. To flotte kager. Det er min kage, sweetie. De er så pæne, Anna. Ja, det er til bedstemor. Kan I sige, at I elsker bedstemor? Ja. Okay, kan I sige det? Jeg elsker bedstemor. Det var venligt. Godt. Okay. Vink og smil til bedstemor. Ha' en god fødselsdag, bedstemor. God fødselsdag, bedstemor. Og I danser også til bedstemor? Okay. Wow. Hopla. Nu er det ved at være godnattid, og mamma læser en bog med Sebastian, og Peter har lært at kravle. Her er Anna, som gerne vil have, at far læser en bog til hende. Hey Sebastian. Vi er heroppe i børnenes soveværelse, og Anna og Sebastian skal lave et dukketeater. Og en fugl. Jeg er en zebra, så jeg vil gerne. Og jeg er en fugl, og jeg laver larm, så jeg vil gerne. Jeg er meget stille. Ja. To krokodiller. Wow. You want to be a eat water and then you want to eat water. Den spiser vand? Nej, hvad spiser en krokodille, Sebastian? Water. Water? No, it drinks water and eats fish. Alle dukkerne vil gerne sige tillykke til bedstemor. Hvem siger tillykke først? Tillykke! Krabben siger... Hvad siger krabben? Tillykke! Og hvad siger krokodillen? Krykker. Hvad siger den? Krykker. Og blæksprutten siger, tillykke med fødselsdagen, bedstemor. Jeg vil gerne sige goddag til dig med min ene arm og sige tillykke.
Og med den anden arm at sige tillykke. Og den tredje arm at sige tillykke. Den fjerde arm at sige tillykke. Den femte arm at sige tillykke. 6. arm, 7. arm, 8. arm. Alle mine 8 arme siger jeg tillykke. Tillykke, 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 tillykke. Og Anders Sand siger... Og Anders Sand, hvad synger Anders Sand? Han synger Happy Birthday. Tillykke til bedstemor! Det var til krav. Den har en klo. Og der skal I ikke være bedstemor, hvad det kan jeg. Ja, til bedstemors fødselsdag. And the fødselsdag. Whoopee! Does he stick them in the car? Er du færdig, Sebastian? No, he say whoopee! Okay. And he goes la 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 la. Lav et stort flot buk. Right. Yay! Yay! Okay, du går. My puppet show together. Flot, Anna. Fødselsdagen, bedstemor. Ja, okay. Tillykke med fødselsdagen, bedstemor.